Ja, goddag. Goddag, så velkommen til På Sporet af Ordet. Der er jo mange mærkelige ordsprog derude, så her er programmet, der tester, om de virkelig holder. Mit navn er som altid Nilla, og i min tid står den dejlige Nita. Ja, og jeg dykker lige ned i sækken for at se, om der er kommet et brev til os. Ja, først sækken det ned, ja. Og det er der. Her er et brev fra Tine. Hun skriver, man skal ikke sælge skindet, før bjørnen er skudt. Nu, ja, vi skal ud og skyde en bjørn. Ja. Lad os da prøve det. Ja, lad os komme afsted. Har du husket slangebøssen, Nilla? Ja, jeg henter den nu, ja. Nilla, skal vi ikke lige holde en pause her og lige få noget mere energi? Jeg føler mig sådan lidt træt, du ved. Det er da en god idé. Ja. Mange tak. Det er sådan en lille pølse, før man skal på bjørnejagt. Bjørnejagt? Ja. Ja. Er det muligt for dig at... Du ved, skaff mig sådan noget bjørneskin. Et bjørneskin? Ja, det skulle ikke være noget problem. Hvad? Får pengene her. Mød mig om 3 timer. Jamen, det er bare nok. Jeg finder jer. Jamen, det er fint, det er nok. Det er en flink gang vej. Lige nu. Den her vej. Du kan være ude. Så er det godt. Og så er det lige nu. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Kan du fortælle os noget om bjørneskin? Jamen det kan jeg da, fordi jeg er jo konservator og arbejder med bjørneskin. Hvad er det, vi har liggende her? Ja, det her skinnet er en lille brunbjørn. Så har vi taget skinnet af. Ja, hvordan gør man? Altså, man stikker jo sin kniv ind et sted i skinnet på maven der, og så kører man den ind under og kan trække skinnet fra. Så er det ellers med neglene og tage fat i skinnet, og så skærer man langs skindsiden på den her måde, så får man skinnet af. Men skinnet skal jo garves, man kan ikke bare efterlade det. Så garveprocessen, den tager nogen tid, fordi de skal lægge nogle døgn i hvert bad, som i princippet er salt. Salt, der er der salt. I det første bad, hvor salten skal komme ind i alle fiberne, der er der en svag syre i noget, der hedder myresyre. Så skal man bruge ret lang tid på at skære indersiden, kødsiden af skinnet, helt glat. Fordi der sidder jo fedt på, der kan være små muskeltrævler. Til det der har vi sådan en roterende kniv, en sådan tallerkenformet kniv, med hvor æggen er bukket en lille smule. Så trækker man indersiden af skinnet over nogle skærme, og så høvler den en spån af. Og så skulle det kunne blive pænt jævnt. Man kan også skære det med knive. Før man overhovedet kan få sådan en skin, så skal man jo have en hel bjørn. Og tage det af. Det er det, vi skal. Vi skal ud og have en bjørn. Måske i et cirkus. Ja, tak for hjælpen. Mange tak. Ja, det er jo interessant. Det er jo. Nilla, der er den, Nilla. Det er bjørnen, du. Det er bjørnen, Nilla. Kom, frem med slangepulsen. Kun gå for langsomt. Er du så klar? Ja, det kan du. Nej, den er også lidt farlig, Nilla. Jeg er ikke glad for, det ikke er mig, der skal skyde den, Nilla. Ja, så. Hey, hvad laver I med min bjørn? Undskyld. Er det din bjørne? Det er mig, der dyrker sådan. Hvad laver I? Nå, så det går altså ikke. Man kan ikke komme ind her og skyde sådan en bjørn. Det må man ikke, nej. Så man kan ikke få sådan et bjørneskin med hjem her? Det går ikke? Nej, det går ikke. Nej, okay. Det er meget pænere på bjørnen. Ja. Den er også sød, ikke? Altså, ganske elegant dyr, det må man sige. Tullut, ja. Jamen, tak for hjælpen, og tak for i dag, så. Tak. Og jeg kunne godt have tænkt mig, at det skal gå lidt så stærkt. Det skal gå lidt stærkt. Nilla, det kan du da ikke. Det er nu, vi skal hjem af. Vi skal hjem af nu. Kom så. Kom så. Nilla, du er all right, Nilla. Åh, nej. Nilla! Nilla, hvad sker der, Nilla? Nilla, hvad var det, Nilla? Nilla! Nilla, hvad var det, Nilla? Nilla! Ja. Ja, men så fandt vi ud af det. Man må slet ikke skyde bjørne i Danmark. Nej, og man skal i hvert fald ikke sælge skinnet først. Det er en dårlig idé. Men tak for i dag, og vi ses snart igen. Ja, tak for det. Ja. Nilla, hvorfor var det, vi skulle løbe så stærkt? Jo, det er så. Hvem var ham manden, eller? Hvem var ham? Var det noget, man gør med ham? Nej, nej. Hvem var ham? Det er så godt, man. Det var flere tusind kroner, Nilla. Nilla, kom her. Nilla.